En af de mest skadelige myter i projektledelse er myten om modstand mod forandring. Der er ikke modstand mod forandring. Der er modstand mod dårlige projekter. Der er modstand mod forsinkede projekter. Der er modstand på projekter, som kører fagpersoner over, og som ikke kommer til at indfri de forventninger, vi har til dem. Jeg hedder Christian Ørsted, og jeg er en af talerne på årets projektdag. Jeg skrev bogen Livsfarlig Ledelse, men på årets projektdag vil jeg tale om, hvordan vi håndterer komplekse og modstridende krav, hvordan vi håndterer det paradoks, at det tidspunkt, hvor vi sætter målene på, er det tidspunkt, hvor vi ved mindst om, hvad der vil være rigtigt at gøre, og det problem, at dem, der træffer beslutningerne, ikke nødvendigvis er dem, der først opdager, hvad vi skal gøre i stedet. Jeg glæder mig til at se dig.